Hvad betyder sådan en medalje sammen for? Jamen det er da sjovt at have, men selve medaljerne er jo ikke det, der betyder noget for mig. Og det er jo heller ikke noget, jeg gør så meget ud af, selve lige nøjagtige medaljerne. For mig er det jo oplevelserne, der ligger bagved. Altså det arbejde, der har skulle lægge ved det, processen og de historier og de konkurrencer og de her kampe, som jeg har kæmpet undervejs, det er dem, der betyder noget for mig, og ikke så meget lige selv med medaljerne. Men det er jo et godt symbol, og det er jo sjovt at vise frem, når der er nogen, der har lyst til at se dem. Hvordan har du fået skåret dem sammen? Jamen, det har også taget nogle år, må jeg sige. Jeg startede jo helt tilbage i 94 med at vinde den første verdensmesterskabsmedalje, og ja, og så har det så varet helt op til 2008, og ja, og jeg er jo stadigvæk i kampen for at se, om der kan komme flere til. Hvor tid tager du dem frem og kigger på dem og tænker tilbage? Aldrig. Jeg tager dem kun frem, hvis der er nogen, der gerne vil se dem eller spørger til dem. Men det er der så også en gang imellem, og så får jeg dem så at se ved den lejlighed. Men hvis jeg gerne vil have nogle minder fra de gange, hvor jeg har roet, jamen, så foregår det altså foran videoen, hvor jeg så ser løbet eller noget. Det giver mig en lang større oplevelse end at kigge på medaljen. Nu er der jo et stort mål tilbage for dig. Kommer der en 4 guldmedalje her? Det kunne være rart. Jeg har jo 4 piger, så kan de få en hver. Det er det, vi går efter, men og jeg synes også, vi er godt på vej.